Det er en giraf. Meget til at sige det. Det er der nogen, der hopper på den. Det er rigtig nok, jeg er en giraf. Og jeg har det der. Hvis man slagter mig først, så får man en hel masse nakkekrølletter. Sådan er det. Sådan er det. Hvad med dig? Det ved jeg godt, det er det, hvor jeg kom til at tænke på sådan nakkekrølletter. Jamen, jeg skal ikke slagtes. Jeg har nemlig hørt til de søde grisebas. Er du det? Ja. Ej, jeg har altid godt kunne tænke mig at have en ven, der var en sød gris. Ja, jeg vil gerne med din ven, hvis du vil give mig et kys. Har du været ude i rummet? Ja. Er det så dig, man kalder Pig in Space? My God. Ja. For satan, der var en trappe. Hvad siger du? Jeg siger, der var en trappe. Det lærer Hvad er det for en trappe, du snakker om? Ja, jeg slog hovedet, ligesom. Hovedet? Fuck, ja. Det er helt vildt, hun har et hoved. Har set det? Har set, hun har et hoved? Ja. Jeg går lige tilbage til min ven. Ja. Du er lidt høj, hva'? Ja, men jeg er også en giraf, jo. Nå, ja. Ja. Sådan er det bare. Jeg tror, vi bliver fotograferet. Nej, det er dejligt. Skal vi stille os op her og kigge? Hallo, vi er herovre. Hallo, vi er her. Hallo. Au, mand. Au. Jeg er altid dræbt. Au, jeg er meget oppe i øjnene der. Undskyld. Ja, jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle grene, jeg kunne spise nogle blade fra lige nu. Jeg har noget salat derovre. Det er lidt. Ja, det er noget Nej, salat. ikke fyldt med maden, det tror jeg. Det kan helt sidde på et træ. Okay. Fordi jeg er virkelig rappe. Vi har lange halse jo. Nå, ja. Nogle gange, Så kommer noget. Jeg kan godt lide. Ej, den er jo det. Hvad er det langt opad? Det er meget træ, som jeg er. Det er da ikke lige nu. Jeg var lige op, der er råber der. Er nu har en stige. Det kan være. Det kan være. Kom. Jeg må prøve igen. Hey du der. Hey. Ja, dig der. Dig. Kan du ikke lige hjælpe mig at skubbe lidt bag på mig? Kan du lige skubbe lidt bag Mig? på mig? Ja. Ikke så mere. Prøv at kravle videre op i blomsten. Hvilken udsigt. Prøv at kravle op i blomsten. Der er nogen, der siger, at grise ikke klatrer. Så må jeg gemme mig. Så, jeg gemmer mig. Ja, så må man kigge her om bag ved glasset. Hey, kuku! Jeg er bange, det er jeg tror. Ja, lyden er her omkring, men Hold kæft, de kunne stejle sig. jeg bliver altså nødt til at fløjte efter en hjælper. Kommer en hjælper her. Så. Jeg hjælper med at finde det der. Du bruger hun. Ja, jeg er helt vildt glad for at være sprog. Ja, okay, dem så. Jeg kan faktisk godt lugte den. Der sidder et svin deroppe. Kender du det? Jeg er ikke noget svin. Han er en gris. Hun, han. Au! Ja. Nej. Og se nu, det er griseri. Jeg er faktisk som nogle rigtig gode venner. Vi vil lege med mig og være venner med mig. Hvad er du for en? Jeg er en hund. Hvor kommer du fra? Jeg kommer over fra skaven.
Jeg er jo... Du er skabsbøsse. Jamen, det er fordi, jeg har været legedyr til hende. Konen, der bor i det hus her, hende den skrabe, der skal ud altid. Hvad er det for en kone? Ja, dengang skal du ikke ud. Er hun her lige nu? Nej, hun er skrevet. Hvordan ser hun ud? Hun er skrevet. Hvordan ser hun ud? Har jeg set hende før? Ja, hun er sådan en lækker kælling. Altså. Jeg vidste, den Lækker kom. kælling. En lækker... Jeg ved ikke, hvordan en lækker kælling ser ud. Jamen, som hende, der bor i huset, jo, siger jeg jo lige, siger jeg. Ligner hun mig? Nej. Nå, så er der ikke været så lækker. Hun ligner jo... Hvad med den der? Den, hvad var det, du hed? Jeg hedder en giraf. Du er sgu da ikke en kælling, for fanden. Jeg hedder Iben. Ja, Det er derovre. hallo, det er dig, jeg taler til. Kan du ikke se, at jeg kigger på dig, mand? Altså, kvinde. Hvad var det nu, jeg skulle sige? Nu glemte jeg det. Altså, Nå jo, er det dig, der er kællingen? Nej. Nå, Hun er jo ikke skrevet. hvad med dig? Hun er heller ikke... Hun er heller ikke skrevet. Nå. Nej, det var ikke, der var skrevet. Okay. Kender I hende, der er skrevet? Der er en kælling? Ja, fordi jeg render jo rundt med hende, fordi hun har mig. Jeg sidder faktisk på hendes taske. Hvorfor er du så ikke med i dag? Kan hun ikke have dig med? Jeg fik revet mig løs ud fra tasken der. Jeg har den Kom du ikke med, da hun skrev? Den der. Vil hun ikke have dig? Den der, jeg har i nakken her. Den sidder man fast med ude på tasken. Okay. Men hvorfor tog hun da ikke med? Ja, fordi... Vil hun ikke have dig med i dag? Hun tog en anden taske. Åh. tog en lille taske. Jamen ved du hvad, jeg er altid med. Jeg ligger bare nede. Kan I snart til at slutte af, nu er den ved at dø, den der? Hvem dør? Jeg forstår ikke, hvorfor min stemme er så... Fordi jeg er jo faktisk en mand, og jeg har en meget dyb stemme, fordi når man har giraffer i går. Hold da op, en dyb stemme. Jeg er også med nu. Hvad er det for en, der kommer her? Hun får lige... Nå, goddag med dig. Jeg er jo giraf. Det er en kind. Hvad er du for en? Jeg er en påskehare. En påskehare. Hvad er en påskehare? Det er sådan en som mig. Hallo. Hvad laver du? Påsken er jo... Jeg deler påskeæg ud med chokolade til alle børn. Ja, tak. Jeg har ikke fået noget, men jeg er jo altså også en lille gris. Ja, jeg har faktisk en lille giraf. Altså, en af de mindste giraffer, der findes. Jeg har kort hals, det vil sige, det er Jeg noget skal bag. altså også lige sige, at den hals er ikke særlig lang. Ja, men der kan godt ligge mange påskeæg i den. Men den har stridør. Nej. Altså ikke dig. Kaninen. Ja. Eller haren. Haren. Og jeg er noget af brud. Og den er også fanget i en taske, tror jeg faktisk. Er den også fanget i en Den er taske? også i en nakke. Sidder du også på en taske? Nej. Nå, ikke nogen i nakken. Jeg er bare mig selv. Jeg kan bare løbe rundt og passe mig selv. Jeg har faktisk ligget i et skab i flere år. Det er indlukket, men altså... Bare man er en lille smule træt, ikke, så gør det ikke noget. Du er ret høj. Jeg er nødt til at ligge ned og skal kigge op på dig og snakke med dig, du. Undskyld, har du tabt dit ene øje? Au for helvede, mand. Det er fordi, jeg har sovet så lang tid, så jeg har slet ikke set, at det er øjet. Au for fanden, mand. Hvordan er det kun af et år, ikke? Ja, det er fordi, man... Det er fordi, du kan synge halvt øje, kan man så sige. Okay. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor den er blevet af. Og jeg kan jo ikke rigtig se det, fordi øjet er ligesom væk, ikke? Så... Ja. Au for helvede, mand. Skal vi hjælpe dig med at finde det, tror du, vi kan finde det? Det bliver lidt svært, fordi min lugtesans, den er faktisk ikke så, den har været. Du mangler også en næse, gør du ikke det? Nej, der er bare ikke nogen huller. Nå! Det er derfor, jeg har svært Jeg har ved huller i min næse. at se. Ja. Hvor er det fint. Du kan jo ikke se noget med den side, hvis Jeg du... har altså også næsebord. Ja. Se. Øj. Lige se med det ene øje. Jeg har bare huller i kinderne. Hold da op, ja. Er du sindssygt, mand? Ja. Men det er så du. Du ser ret gammel ud, hva'? Jeg er også gammel. Jeg er faktisk ved at skyde på omkring 40 år. Hold da op, hvor er du gammel. Ja, det er fordi, jeg har jo kendt hende der frue, der er stukket af for et øjeblik. Kællingen. En kælling, ja. Hun Den lækre havde kælling. mig, da hun var en lille pige. Øj, var du livet så længe? Ja, det har jeg. Nej, Jeg har også været syg. Har du været syg? Jeg ser om, der har været syg. Nej. Jeg blev syg. Gud. Nej. Har den tabt hår? Kan I lige vinke farvel til kameraet? Ja, den vinker lige. Hvad?